Dette område af Nørrebro kender de fleste kun udefra, men det fortjener et nærmere bekendtskab. Det har nemlig høj rekreativ værdi, og huse er så høj arkitektonisk kvalitet, at de er bevaringsværdige. Området bruges da også flittigt af nørrebroerne. Det er de gamles by, men nu har Københavns Kommune fundet ud af, at denne lave bygning skrives ned og erstattes af en 15 meter høj bygning. Denne have skal inddrages til byggeriet. Disse tre bevaringsværdige bygninger skal væk. Denne græsplæne skal asfalteres, og desuden skal der bygges en skole. Men det mener nørrebroerne ikke er gennemtænkt. Er der overhovedet brug for en skole, og hvad med de grønne områder, som der er så få af i forvejen på Nørrebro? Se her, der er Møllegade, og så er det den her bygning, de vil rive ned, og så vil de bygge et 15 meter højt diabetescenter her. Vi har oplevet, ja, faktisk siden 2018, at der sådan er blevet lavet salamisnit af de gamle by. Vores grønne områder er blevet begrænset hele tiden, så vi prøver simpelthen at forsvare alle vores grønne åndehuller. Bygningen er i dag i dårlig håndværksmæssig stand, men den kan selvfølgelig renoveres. Det er en gammel håndværkerbygning. Der er jo ikke blevet undersøgt andre steder, sådan et diabetescenter kan være. Jeg har jo ikke noget imod et diabetescenter, det synes jeg er helt fint, men jeg synes bare ikke, at man skal bygge på grønt. Jeg synes, man skal bygge på sort, altså på asfalt. Et nyt diabetescenter for de gamle civil vil betyde altså 45.000 kørsler ind til området på årsbasis. Og det synes vi er heftigt. Det er sundhedsborgmesteren, som er SF'er, Sisse Velling. Det er simpelthen hendes hjertebarn at få et diabetescenter her. Den anden del af planen er nedrivning af de tre bevaringsværdige bygninger. Dem vil de rive ned, og så vil de bygge en skole. Og udover at de vil bygge en skole her, så her, det er det, vi kalder forfolden, hvor der i gamle dage gik for. Og det er en stor græsplæne nu. Og den bliver asfalteret, fordi der er nogle forordninger, der siger, at når man har skolegård, så må det ikke være på græs, det skal være asfalt. Og skolen? Ja, nørrebroerne tvivler faktisk på, at der er brug for den. Der er jo en skole med en firesporet skole i der hedder Guldbergskolen, som ligger i Sjællandsgade, og den har ikke alle sporene fyldt op. Det er oprindeligt Socialdemokraterne, som har lanceret projektet. Det var faktisk Frank Jensens baby, og da han så gik af, så håbede jeg jo ligesom, at hans efterfølger ville være lidt klogere. Men det synes jeg ikke, han er, for han går fuldt og helt ind for det her projekt. I hele processen har nørrebroerne følt sig overhørt. Der har jo været en offentlig høring, som er sådan en skriftlig høring, og hvor der kom knap 900 høringssvar. Efterfølgende så skulle lokalplanen jo så vedtages, og der havde vi jo håbet, at der ville at nogle af de indsigelser, vi havde gjort i høringssvarene, at de vil blive indregnet, og det er de overhovedet ikke blevet. Så vi føler ligesom, at det har været en meget lidt demokratisk proces. Nina Busch er medlem af Forsvar de Gamles By, men også af Enhedslisten. Hun har ikke tænkt sig at give op. Jeg har tænkt mig at blive ved. Lokalplanen er desværre nu vedtaget, men en lokalplan kan naturligvis ændres.